er overvældende. Fantastisk. Hvordan kunne Thaddeus lave en flyver i det 18. århundrede? Den virker garanteret endnu. Jeg er sikker på, at den virker. Dr. M, jeg er glad for, at du fik set det her. Jeg ved, hvor meget du har glædet dig. Se frem til alt dette, og din død. Kom nu, skulle vi ikke lave lidt sjov? Jeg taler kun med ligeværdige, og Bentley sagde nej. Så svag som din far. Så svag som din far. Thank you.
virkelig noget gå på modsleje. Det skal du have. Jeg ved ikke, hvad der skete mellem dig og min far, men det er ikke det samme med mig og Bentley. Nå, måske er du ret. Han risikerede sit liv for dig. Jeg vil gøre det samme for ham. Sjovt. Din far bliver aldrig en virkelig god ven. Vi er alle forskellige. Jeg er måske en del af alt det her, et medlem af Cooper-familien. Men til slut, så er jeg bare mig. Ikke Henriette, Thaddeus, Slytherin, Ryuichi eller min far. Bare Sly. Helt ærligt. Hold din følelsesladede retorik for dig selv. Jeg brækker mig. I Cooper er en stor flok beskidte opmærksomhedskrævende type. I er alle typer! Så stopper I. Begge jer type kommer i fængsel. Godt at se dig, smukke. I lige måde. Nå, gensidig kærlighed. Jeg er måske slået, men I kommer til at lide. Ikke hende. Ingen gør min forbryder noget. Hvad skete der? Sly? Hvor er vi? Hvor er vi henne? Sly, kan du huske noget? Næh. Hvem er du? Du virker bekendt. Jeg er politiassistent Carmelita Montoya Fox. Og hvem er jeg? Du? Du er min partner. Betjent Cooper. Okay, partner. Vi må hellere komme ud herfra. Loftet er ved at falde ned. Vi har ikke meget tid. Lad os smutte.